vicevært, og amtsgården har 23 viceværter. Det er de 23 amtsrådsmedlemmer. Og i aften så er det mig, der er vicevært, og jeg hedder Lis Rasmussen og er valgt til amtsrådet for Socialdemokratiet. Og derfor vil jeg selvfølgelig sige velkommen til alle. Men jeg vil give ordet til den, der arrangerer mødet, og det er Frit Forum, og det er Christa Hansen. Jamen, så skal jeg på foreningens vegne sige velkommen til det store fremmøde. Det har nok noget at gøre med, at vi har inviteret to af de store kvindelige politikere i Danmark lige nu, Britt Bjerregaard og Pia Kærsgaard. Og så overlader vi ordet til Helen Bang, der er amtsrådsborgmesterkandidat her i amtet, til at styre slaget. Jamen, tak for det. Og jeg vil også benytte lejligheden til at byde velkommen. Og er det dejligt at sidde her i auditoriet og have en fuld sag. Og vi indledte for et øjeblik siden med at slå plat af krone. Og da begge deltagerne her, de ville begge to have krone, og der kom plat ud, jamen ved I hvad, så var der altså mig, der fik lov at stemme. Og jeg giver dermed ordet til dig, Pia Kærsgaard. Og vi har aftalt det på den måde, at først en indledning på højst 10 minutter, hvis vi siger det sådan. Så debat fra salen, og om en god times tid, så holder vi en pause, og der bliver mulighed for at købe øl og vand i pausen. Og så vil jeg lige spørge, kan man høre, hvad der bliver sagt? Nemmerne. Så er det bare den lydstyr, vi skal på. Så lad os prøve at sætte siden i år. Til Frit Forum, som har sat det her møde i stand. Jeg synes, det er et frisk initiativ her i valgkampen. Og jeg vil sige, det er jo ikke første gang, Britt Bjerregaard og jeg mødes. Det har vi gjort stort set ved hvert valg og hver folkeafstemning, der har været. Specielt selvfølgelig i forhold til folkeafstemningerne omkring euroen, omkring Amsterdam-traktaten. Men specielt folketingsvalg, hvor vi begge to for oven tilbage var opstillet på Fyn. Og jeg tør nok driste mig til at sige allerede nu, inden mødet er overstået, at det plejer at være nogle gode møder, og det har vi begge to haft stor fornøjelse af, og det tror jeg også vil gå sådan i aften. Men når det så er sagt, ja, så er det jo kampen imellem, om Socialdemokratiet skal have lov at fortsætte, eller om der skal en anden regering til. Og jeg er selvfølgelig meget optaget af, at nu skal der ske et skift på næste tirsdag, hvor vi ved nogenlunde samme tidspunkt, som vi står i nu, har nogle prognoser, som plejer at være ret sikre, og om et par timer ekstra om en uge på samme tid, ja, så ved vi, hvordan resultatet er faldet. Jeg synes, at indtil nu har det været en god valgkamp. Jeg håber også, at den sidste uge vil fortsætte på den måde, at det kan være politiske emner, der debatteres, og at man ikke begynder at kaste personlig smuds på hinanden. Det synes jeg ville være ærgerligt, og jeg håber, at stemningen bliver ved med at være så god på de møder, på de vælgermøder, der er rundt omkring, og også den debat, der er i medierne som sådan, at den er ok. Men når jeg synes, der skal ske et regeringsskifte, så er det selvfølgelig også, fordi Dansk Folkeparti skal have indflydelse på den regering, der så skal sidde. Og der er ikke andre muligheder for os, end at pege på en borgerlig forhandlingsleder. For nogle år siden, der sagde statsministeren, at vi ikke var stuerene. Det synes jeg var en dårlig bemærkning, fordi man er jo i virkeligheden også med til selv at male sig op i et hjørne som statsminister, når der er et parti, som har en vis folkelig opbakning, kan man vel sige, som hviler på folkestyrets grund, at man så siger, at vi ikke er stuerene, og man overhovedet ikke vil forhandle mere som nogen som helst ting. Så sådan er det. Det er måske lidt ærgerligt, men det er ikke os, der har valgt den situation. Men når der skal et regeringsskifte til, så er det også logisk, at der er emner, vi vil prioritere meget højt. Og de emner, vi vil prioritere højt, er faktisk dem, som valgkampen indtil nu har drejet sig om. Da valget blev udskrevet for 14 dage siden, var statsministerens ønske, at det skulle dreje sig primært om terror og den internationale situation. Det var altså cirka en dag eller to. Så begyndte det selvfølgelig at handle om de emner, som danskerne synes, der skal være på dagsordenen. Og jeg synes også, det er danskerne, der skal sætte dagsordenen, og ikke politikerne. Det er danskerne, der skal stemme. Det er dem, der skal spørge, og også der skal svare på de problemer, de emner, de vitale ting, som man føler, der er oppe i den politiske debat.
og som man mener, valget skal dreje sig om. Og det er for mig først og fremmest udlændingepolitikken. Det har jeg ikke lagt skjul på overhovedet, heller ikke bare her i valgkampen, men også før, at jeg synes, der skal en meget markant ændring til. Jeg synes, at den udvikling, der har været til stede, med den meget eksplosive udvikling med mange fremmede hver evig eneste år til Danmark, at der bør ske klare begrænsninger. Jeg synes, at det begreb, som hedder de facto flygtninge, altså dem, som ikke umiddelbart er omfattet af FN's konventioner, at der skal man have et stop. Det kan ikke nytte noget. Man er i fuld gang med at integrere 5, og der så samtidig kommer 500. Vi kan ganske enkelt ikke følge med. Hvis vi alene kunne forholde os til flygtninge, som er omfattet af FN's konventioner, ville tallet falde meget drastisk. Det betyder også, at antallet, altså, at det antal af familiesammenføringer, som har været meget højt sidste år, og allerede på nuværende tidspunkt er højere, end det var på samme tid sidste år, at der er vi altså også nødt til at foretage os noget. Vi er nødt til at sige, at retskravet på at få sin familie sammenført i Danmark ikke er gældende. Jeg siger ikke, at man ikke skal have adgang til familiesammenføring, men jeg siger, at der må være den mulighed, at man gør det ved en individuel bedømmelse, at man ikke har retskrav på at få familien sammenført. Der er ingen tvivl om, at netop med den fremmedtilstrømning, der er til Danmark, at der sker der mange ting, altså dels kulturelt, men også økonomisk, at de fremmede er en stor udgift for samfundet, er der ingen tvivl om. Dansk Folkeparti beregnede for nogle år siden i samarbejde med Danmarks Statistik på en gennemsnitsanalyse, som sagde, at det var knap 30 millioner udlændinge kostet i det danske samfund. Senere, milliarder, ja. Det var godt, tak. Så bare hør, vi var vågne. Og der kom så nogle beregninger senere fra Økonomiministeriet, som viste sig at være gældende, ligesom Dansk Folkeparti, der havde man så blot ikke regnet skatte. Der havde man regnet skatteindtægterne fra, og det er jo ikke normalt, at man gør det med en udgiftsanalyse, men hvis man lægger dem op imod hinanden bruttobeløbet, så viste det sig at være stort set det samme. Det næste, som jeg synes er utrolig vigtigt, og som er ved at komme mere og mere ind, tror jeg, i den sidste del af valgkampen, det er socialpolitikken. Altså, hvad gør vi i forhold til vores ældre i vores samfund, som jeg mener er det meget store emne, og som har været efter vores mening meget underprioriteret. Der synes jeg hellere, at man burde tale om retskrav, altså retskrav på en plejehjemsplads, hvis man har behov for det. Retskrav på hjemmehjælp, hvis man har behov for det. Jeg synes, at der er en skæv fordeling, det kan jeg roligt sige. Og det er ikke noget nyt emne for mig. Det er områder, som jeg har beskæftiget mig med i mange år, og jeg kan kun erklære mig tilfreds med, at det er blevet en stor del af valgkampen. Men afslutningsvis, og jeg er sikker på, at vi også kommer ind på mange andre emner, men nu synes jeg, at jeg vil tage de to emner, som i den grad har domineret, og som jeg også tror, vi dominerer den sidste uge, så er det utrolig spændende, og det er et skæbnevalg, synes jeg, Danmark skal til om en uge. Det er meget afgørende for Danmarks fremtid, hvordan det skal se ud fremover, hvordan danskerne stemmer. Og jeg kan kun garantere, at den indflydelse, vi ganske givet får fra på tirsdag, at den vil blive brugt til danskernes bedste. Jeg vil i hvert fald lægge mig i selen for at gøre, hvad jeg kan med de mandater, Dansk Folkeparti får, for at få nogle ændringer, specielt på de her områder, men selvfølgelig også på andre, som jævnligt kommer op i den politiske debat. En foreløbig tak for ordet.